Jeg skal bare, nu står vi i toppen af VM-banen, og jeg har fået nummer 69. Rimelig sejt. Har kørt et par ture igennem. Hoppen er virkelig, virkelig store, og der er mange, der går rundt og brokker sig lidt, så de skal ombygge banen til i morgen. Men indtil videre, så kan jeg lige tage kameraet med ned igennem, og så kan I se, hvordan det ser ud. Cool. Tak. Her kommer der først et par rails. Rimelig hæftig feature her. Første hop. Det var i virkeligheden banen. Som sagt, det her det er ikke en videoblog, men bare lige en kort status, hvordan det går her oppe i det norske. Så stay tuned.